Hey, hey, hey. Jeg kommer lige bare for at sige, at hvis vi rammer 10.000 subs, så laver Tons a giveaway på 10.000 Weber. Så, du rejser den så. Nå, ja, med en ny video. Hej alle sammen, velkommen til en YouTube-video. I dag, der skal vi spille med en, I måske kender. Peter, fortæl din teenager. Om har vi altså teamet op med i dag. Husk at like og subscribe. Husk at bruge kode Tons i itemshoppen. Nyd videoen. Lad os prøve at se, om jeg lige kan finde en lame for os her. Ja. Det kunne være ret fedt. Det kunne godt være, at Jørgen han skulle have vist jer, hvordan man skulle finde lama dengang. Ja, det kunne vi godt have brugt. Det kunne vi virkelig godt have. Det glæder mig til at se. Jeg plejer godt kunne spotte dem, men det er sådan, det er specielt, når det er sådan lidt mørkt, så kan det godt være sådan lidt, lidt mærkeligt for mig nogle gange. Nå, hvor skal vi hen? Skal vi hoppe sweaty? Det kan vi godt. Så det bliver sgu ingen lama i dag. Ej, jeg har virkelig, virkelig glædet mig til i dag. Jeg har virkelig også glædet mig til at spille med dig. Ja, jeg lander et hold her. Der er nogen her ved hotellet, og så er der nogen ved højre side. Du har snart skudt de første 4-5 stykker. De er to herovre i hotellet. Oh shit. Jeg er ned. Hvordan kan jeg ikke ramme det der? Hallo Peter. Let's go. Ja. Let's go. Jeg har det godt. Det var første reboot. Det var første reboot. Det går sgu nok. Den der pump, den er simpelthen for langsom til mig. Altså jeg skyder ikke slet ikke godt nok med den. Nå, du er en tag, mand. 100% tag. Nej, jeg er mere pump. Luksus. Tak for det. To gratis kills. Vi kalder det for gratis kills. De var rimelig gratis, dem der. Så siger vi det. Det er sgu da mega hygge, det her. Ja, det er rimelig chill. Det var rigtig sjovt, da vi havde en X-Factor deltager med, for eksempel. Der sad hun og sang og sådan noget imens. Og jeg burde hende ind. Så burde jeg hende ind, og så sang hun imens, og så vandt vi også gamet. Det var sgu da fedt. Hvordan foregik alt det der optagelsen? Jamen, vi mødte, altså det var som regel sådan hele weekenden, vi brugte på det, så vi mødte, Vi mødtes lørdag morgen, så var vi i gang. Ja, hele lørdag. Nogle gange om søndagen også jo. Og så var det bare optaget ud af. Men der er så sindssygt meget. Vi lavede så sindssygt mange fede ting, som jo bare slet ikke er med, fordi det er der selvfølgelig ikke tid til. Ja, of course. De havde jo 6 kameraer med, der optog fra start til slut. Og det skal klippes ned til 22 minutter. Ja, hvert afsnit. Ja. Jeg var faktisk også med til NBF den dag, eller de der sidste år. Var det ikke det i Fredericia jo? Vi vandt den der squad-turnering, der var, nemlig. Nå, okay. Vi så godt, der var nogle billeder, der kom der også sådan, vi optager Tæv din teenager, eller andet, og så stod der den med. Ja. Jeg prøvede faktisk at lead efter den, altså alle dem, der filmede, men jeg kunne slet ikke finde nogen af jer. Det var kraftigt, det var stort. Ja, det er det. Det var faktisk bare sjovt. Vi sad jo lige i midten der, hvor streamerne sad jo. Vi gik jo forbi, vi blev vist rundt der. Ja. Det var her, de professionelle, de sad. Men det var sindssygt fedt til det MPF, og vi skal også afsted næste år. Det er voldgrinde om sådan noget lag. Det er sindssygt hyggeligt også herhjemme. Min kone også begyndt at spille, og min datter spiller nu. Var en hel Fortnite-familie nu jo. Ja, det er stukket sådan lidt af. Jeg glæder mig til, at jeg ikke panikbygger mere. Den periode kan jeg godt huske, hvor man sådan... Og så skulle man bare kaste alle mulige ting frem. Det er også en hård sæson at starte i. Dengang, da jeg startede, der var der ikke noget, der hedder bygge nærmest. Det var altså meget bruge sit ene. Så jeg prøver nogle gange at spille med min søn, og så han spørger, om jeg vil en ved en, for han skal lære mig at blive bedre, men han saver mig jo bare ned, altså. Konsekvent hver gang har vi mødt andre overhovedet end dem derude. Jeg har virkelig ikke set nogen, og jeg ved ikke, hvorfor der er 42 tilbage i de her zoner her. Det er fuldstændig stille. Og du har din våben, du plejer eller kan lide at spille med? Ja. Okay, super. Tag on burst. Du kan lide at spille med bursten? Ja, den synes jeg fungerer ret godt for mig. Det er jo ikke noget værd at tis. Ja, men det er sjovt, altså jeg kan bare ikke ramme altså med skar eller... Nej. Ja, almindelig AR. Og slet ikke nogen lamaer. Slet ingen lamaer. Det kan ikke passe, at Danmarks bedste lamaspotter ikke lige kan spotte en til dig. Prøv at se, hvad jeg finder der. Det er som en stjerne på et juletræ. Hvad fanden sker der her? Jeg synes lige, vi skal have en julesang her måske. Ja, jeg tror lige, det løber lidt rundt om juletræet. Det er fandme sjovt. Oh, der er nogen herovre, der fighter. Vi prøver at se, om vi kan gøre noget ved dem. Det kan vi godt. Nok en for os. Den anden er også low. Det var dig. Oh shit. Oh, jeg fik et shot. Han er lige hernede. Åh, han er et liv. Er du snyder, Peter? Jeg ved ikke, hvor han er. Åh, han sidder i den der boks. Det er ikke så godt det, jeg fik lavet der, faktisk. Han er en over dig. Lige præcis. Men nu er han under dig. Nu er der flere. Nej, jeg tror, det er den samme. Han er ved siden af ham her. Ja, det er ham der. Ja, lige under dig. Dang. Så er det bare shotgun fremme lige om lidt. Let's go. Jeg er død. Du skal lige hente mit kort, hvis det er. Jo, jeg er død. Jo, jeg er død. Bare for at hente kortet. Du kan sagtens nå at hive mig op, nemlig. De er lige foran dig. Minigun, de skal snappe dem her. Ej, kom igen. Hej, wow. Er der 34 liv, der er døde? Det gik ikke pissegodt, det der. Det var panikbygning 2.0. Vi prøver anden forsøg her. Må ikke, vi kan gøre det?
Jo, nu sidder den der. Hvad er dit yndlingssted at lande? Jamen, jeg kan godt lide Misty. Misty, okay. Det er bare sådan lidt tæt på, hva'? Vi kan sagtens lande Misty. Skal vi prøve det? Ja, lad os gøre det. Jeg har da 60 point nu, mand. Har du 60 point? Sådan, mand. Er der nogen med os? Jeg har ikke set nogen. Og vi spiller altså normalt duo lige nu. Nå, det er ikke arena, eller hvad? Nej. Jeg har lige dræbt en bot her. Det er bare, at vi ikke kommer det hus herovre. Du har lige et yndlingshus derovre. Det var et af Jules gode råd, som jeg har taget med mig. Find et sted, og så gør det til dit eget. Altså, lær det fuldstændig at kende. Det har virkelig hjulpet, synes jeg. Er nogen på dig? Ja. Sådan, Peter! Jeg tror, det var din makker. Let's go. 2 kills offspawn, det er jo nemt. Lad os prøve at komme herover. Der er et blå burst til dig, var det ikke det, du kunne lide at spille? Jo, hvor tit mødes I inde på, Flames? Altså, jeg går ud fra, at du stadigvæk er der. Det er ikke så tit. Sådan, det kommer an på, om vi skal til en stor turnering inden eller sådan noget. Så holder vi sådan nogle bootcamps herinde. Ja, okay. Og det er ikke ligesom Counter-Strike, som er meget sådan sammentømmet at spille. Jeg tænker bare, at vi tager en flyvetur, så smadrer vi de første, vi ser. God plan. Enormt god plan. Oh, shit. Jamen, jeg er jo godt, jeg ikke er pilot i virkeligheden, men jeg smider os lige af. I hernede. Åh, nej, jeg er dårlig. Kom nu ind. Der er nogen der her, der er 2 på mig her. Han er et liv om der. Sådan, mand. Easy peasy. Det er over i det guldhus. Der. Okay. Okay. Jeg får simpelthen carry nu, mand. Ja, en nok der. Jeg tjekker lige. Hold nu op. Jeg får jo Peter carry her, jo. Kommer her. Kommer lige her foran dig. Jeg er nok. Boom. Rigtig. Og lige flip den her helikopter, så jeg helikopter-tony igen. Det er first class. Hvor mange wins har du så fået i alt sådan? 114, 15, 16 stykker. Hold da op, mand. Det skulle sgu da synet. Jeg har 2.000. Nå, ja, okay, ja. Jeg har også spillet et stykke tid, men... Jeg æder med, og så er det helt carry. Der er det en af her. Er det den sidste, eller hvad? Nej, jeg skal lige prøve at se, om jeg kan shake ham. Hallo! Giv mig lige din ven. Åh, han er langt væk. Hold da op, han er langt væk. Han svømmer herude. Hvad fanden laver han? Kommer han her. Han er ved. Eller er der 360 hooker booker på ham? Bum. Sådan der. Det er så vildt at se sådan noget spil her, der. Hvor hurtigt? Altså, ja. Jamen, altså sådan som I. Du spiller. Spiller du så også tit med nogle af de andre, hedder han, Allan og de andre? Ja, altså vi spiller så meget, vi ved, kan vi. Altså, vi har gjort det sådan lidt til en onsdags-ting. Ja. Så i stedet for, at vi går til badminton, så går vi til Fortnite. Så der har vi aften af. Ej, hvor grineren. Det lyder fandme meget grineren. Det er mega hyggeligt. Det fandt vi ud af, det var vi nødt til. Der var et par uger efter finalen, hvor vi ikke spillede. Så er det sådan lidt, ej, okay, vi er nødt til at have en fast dag. Så er vi nødt til at aftale. Ej, det er jo meget fedt. Ja, det er så sindssygt. Jeg har jo ligesom fået en ting skabt sammen jo, så det er jo meget fedt at holde det ved lige, ikke? Jo, helt sikkert. Men at vende meldt sig sådan til, sådan hver for sig havde man, ikke? Jo, fuldstændig. Vi anede ikke, hvem vi var på hold med. Ja. Og det var endda min kone, der havde tilmeldt mig. Det er vildt ikke, at jeg var til, altså sådan søgt om at komme med. Så ringer der bare en kaster og siger, hej, sådan. Det er fordi bøvlet er, min kone hun hedder Chris. K-R-I-S, og hun hedder ikke andet. Så hun troede jo, Carsten troede jo, at Chris var en mand. Nå. Hun har skrevet sådan og sådan, min mand vil gerne, hvis det kan godt være med. Nå. Så ringer hun, så siger jeg, Chris jo så, Peter, det her det er faktisk til dig. Det er fra Div Syd. Nå. Ej, hvor griner. Og så er det, hvad skal Div Syd med mig? Nå, men det er fordi, jeg meldte til sådan noget. Nå, okay, men så prøvede jeg at snakke med hende og høre, hvad er det her? Det lød sindssygt fedt. Altså, jeg kan godt den dag, eller de 3 måneder, det var fint. Altså, fra om fire morgen til klokken 10-11 stykker om aftenen. Hvor I bare var filmet? Nå, nej, men altså, da vi også filmet, fordi jeg også skulle uddannes på samme tid. Nå, og jeg skulle også lige passe familie, altså. Så det er lige de 3 måneder, der de var eddermame med hårde. Hvad sker der lige på det her game her, mand? Ja, jamen det er ret stille, sådan... Jeg føler lidt, det er os, der bare prøver at kæmpe os igennem. Vi har alligevel 9 kills der, altså ikke ret dårligt. Jeg freestyler lidt, altså jeg er bare en... Jeg er god til at sejle her. Der er en lige foran os. Skyd på ham! Yeehaw! Jeg plukker ham. Åh, shit, der er en anden en. Knocket. Han er fuld flyv, ham her. Jeg bokser ham ind her. Han er død. Jeg er RPG alt muligt lækkert. Jeg var lige hisse nok, det der. Jeg har en mini til dig, hvis det er, Peter. Ja, det kunne være meget lækkert. Okay, der er nogen heroppe på nord. Kom, nu får du lov til at spille tonser style her. Der tonser vi bare afsted. Der er faktisk 2 her. Hold da op, han ramte. Knocken. Hvor er det sidste ende? Den sidste ende er ude i vandet. Nå, på øen. Ja. Den 23 hvid i hvert fald. Nice.
Og han er oppe bag hus. Og han død. Du var varm derinde, Peter. Det var den burst, der jeg siger det. Ja. Jeg siger det til dig. Prøv det. Okay, Peter, der er altså kun to tilbage os. Det kunne vi godt lide. Jeg flyver bare rundt. Du må lige se til, hvis der sker noget. Åh, oh, jeg ser dem. Jeg ser dem. De billfighter hinanden. Åh, oh, for søren. Ja. Er nok en? Eller har du skudt dem? Ja, der er en tilbage nu. Oj, ja, han er lige foran mig. Er det ikke nogen gange sådan lidt kedeligt, når du bare ved, at du vinder? Nej, det er da sjovt. Så. Sådan der. Let's go. Det er så godt ud på afstand. Du har klappet på afstand med en kop kaffe derovre. Ja, det er præcis. Hvor mange havde du? Se, men 5 alligevel. Så Peter og jeg, vi fik 15 kills i alt. Tusind tak, fordi I så med i den her video. Husk at følge Peter på Twitch. Alt vil være linket nede i beskrivelsen. Vi ses. Okay.